Hej og velkommen til den første tutorial eller guide i HTML-sproget. Først og fremmest har jeg skrevet et lille kodeeksempel, som jeg vil starte med at gennemgå. Det her er skrevet i det sprog, der hedder HTML. HTML er ligesom et sprog, der er bygget op i forskellige lag. Hver gang du vil tilføje et eller andet, starter du med at åbne et lag. Og når du er færdig, så lukker du et lag, som er defineret ved de her tags, som det hedder. Der er nogle prædefinerede tags, som er det, som vores HTML-sprog består af. Hver hjemmeside har brug for det her HTML-tag, og skal afsluttes med det her HTML-tag. Som I kan se, starter den med det her mindre indtegn, og bliver afsluttet med større indtegn. Og det er den måde, tags er defineret på. Og når du skal lukke for et lag af din hjemmeside, så starter du igen med mindre end, og så den her skråstreg, og afslutter. Så de her to er næsten identiske. Bortset fra, at der er det her lille skråstegn. Så vores HTML er ligesom starten på vores hjemmeside. Det er hele fladen. Hvis du tænker på, nu har jeg min hjemmeside her, der er ikke noget på den endnu, men der kunne lige så godt have været to HTML-tags. Det næste er det, der kaldes bodyen. Bodyen er den visuelle del af din side. Alt tekst og alle billeder osv., du gerne vil have ind på den, skal være inde i det lag, der hedder body. Så har jeg skrevet to tags her, H1 og P. H1 er det, der kaldes en header. Hvis du har prøvet at skrive i Word eller lave en anden tekst, så har du noget med nogle store tekststørrelser og formater osv. H1 er ligesom den store tekststørrelse, som man vil bruge til en overskrift. P står for paragraph, og er ligesom derinde man skriver sin brødtekst, kan man sige. Så nu har vi skrevet det her. Nu har vi det her HTML defineret. Og så har jeg også skrevet et lille doctype oppe i toppen. Doctype er, den definerer, hvilket dokumenttype vi har med at gøre. Så vi fortæller vores browser, at det her det er en hjemmeside med HTML-tekst. Så hvis vi ser, hvordan det ser ud på vores faktiske hjemmeside, så kan vi prøve at sammenligne, hvad der egentlig stod, med hvad vi egentlig har. Så vi har heroppe i toppen, der står index.html, som er altså det filnavn, som jeg har givet, filen. Du kunne have skrevet hvad som helst, men en god idé er at skrive HTML som filtypenavn. Så her har vi my first heading, som er det samme som jeg har skrevet herover i H1. Og hernede har vi så my first paragraph, som er det jeg har skrevet i vores paragraph. Selvom jeg ikke havde skrevet det her paragraph, så vil min browser kunne forstå teksten alligevel. Så dette er uden for en paragraph. Browseren vil godt kunne forstå, at det er nok en brødtekst, du gerne vil skrive. Men som regel er det en god idé at definere, hvad det er, du faktisk skriver, sådan at du ikke kan blive misforstået. Fordi forskellige browsere prøver at løse det her problem, som det faktisk er, på forskellige måder. Så hvis du vil have, at din hjemmeside ser ens ud på forskellige browsere, så er det en rigtig god idé at bruge HTML-standarden. HTML-standarden er noget, du kan slå op på nettet, så du kan se, hvordan man har defineret, at de forskellige ting skal være. Så hvis vi sletter det her igen. Den her header og den her paragraph er det, vi kalder elementer i vores HTML. Så det er HTML-elementer.
der findes også utrolig mange andre forskellige elementer, som man bruger til at bygge sin hjemmeside op. Det kan være, at du vil indsætte et link, det kan være, at du vil indsætte et billede, og til alt det er der defineret forskellige typer af HTML tags eller elementer, som du kan bruge til at lave din hjemmeside. Jeg har skrevet et lille testprogram, som prøver at visualisere, hvad de her forskellige tags er. Så vi har ligesom vores HTML, som er hele hjemmesiden. Men der er som sådan ikke noget visuelt. Der er måske en baggrund, men det er noget, som vores browser selv har defineret. Så det er ikke noget, vi har med at gøre. Men det kunne vi godt gøre. Så har vi ligesom vores body, som indeholder alt det visuelle, vi smider ud på vores hjemmeside. Så der er måske en header tag og nogle paragraphs. Men alle de her tags er ikke noget, som vi vil have vores brugere til at se på. Men det kommer de heller ikke til. Det er kun sådan, at når du programmerer det, så fortæller du browseren, hvordan du gerne vil have, at det skal se ud. Og det er afslutningen på første del af HTML.